forlæse, ja, det er så svært. Nu kommer de der svære, de der syvlinjer, de er de sværeste. Ja, så kan jeg ikke være det endnu. Nej, jeg kan ikke mere. Fald S, Iren, en afslutsvær. Det er så svært for dem at elske mig. Er det ikke rigtigt? Og omvendt. Jeg er dobbelt og...